Vil du også være mega mandig, så køb dig en mandig t-shirt, hoodie, plakat, musemotte eller bog. Inde på denmandighed.shop. Venner, i dag skal vi bygge en car wash. Og hvad er det hedder på dansk? En bilvask. Oh ja, yeah. Alien skulle lige tænke. Big Brain Alien Gaming her skulle lige tænke. Tror man kan glemme, hvad det hedder på dansk lige pludselig. Men vi skal bygge en bilvask. Og det bliver verdens mandigste bilvask. Det kan jeg godt love jer, fordi vi spiller det i Roblox, og det er jo et mega mandigt spil. Hvis du tænker, helt. Du er helt vildt god til det der med bilvask og sådan noget. Så giv mig en kæmpe like, og så lad os komme i gang med at vaske nogle biler. Oh yeah! Jeg står her sammen med Alma 24.008. Og hvad er det, du har? Er det en ildmus? Åh, den er nice. Skriver Alma noget? Hun skriver hej. Så skriver vi hej til Alma. Sådan. Hej Alma. Vi skal nu bygge en bilvask. Og den her, der står rige kunder. Hvordan får vi den? Den koster 350 Robux. Okay. Vi skal begynde at arbejde her, ikke? Og det første, vi skal have, det er... Der kom en politibil. Hvordan tjener vi penge på den? Vi har jo ikke noget. Politibilen, den går lige igennem og gav os 50 monies. Og nu kommer der en taxa kørende igennem. De hakker lidt, de her biler, må man sige. Men det er jo ligeglad med. Så det, vi skal vi tjener $50 på, hver eneste gang, de kører igennem. Jeg ved ikke, om det er lidt ligesom, hvis man kommer til at køre over broen til Sverige ved et uheld, og man så er nødt til at betale. Bilerne, de har sat kursen hen mod min vaskehal, og når de først er kommet forbi, eller først kører igennem grunden her, så koster det altså lige nogle monetas. Jeg tror, det her det første spil, jeg har prøvet, hvor at vi ikke kan købe noget til at starte med. Det tror jeg aldrig, jeg har prøvet før. Jamen, det er Ronaldo Marcus, har du en drone med? Ronaldo Marcus har en drone med. Der kan man bare se, okay. Jeg tror lige, vi venter et øjeblik til, at vi har råd til at hyre en mekaniker. Der er lige en ting, der går op for mig, er, at jeg kun kan se, hvor mange penge jeg har, hvis jeg har den her åben sat ud til. Jo, det ser sådan ud. Jeg kan ikke se det andet sted. Nå, men nu har vi en 50'er mere. Sådan, ikke? Så nu burde vi have råd til en mekaniker. Jeg ved ikke, hvorfor vi skal bruge en mekaniker. Men nu har vi altså købt en mekaniker til vores vaskehal. Hvor mange penge får vi så? Nu får vi 80 monies, fordi vi har en mekaniker. Men det har jo ikke noget med en vaskehal at gøre. Det her hedder Car Wash Tycoon. Nu må jeg lige spænde hjelmen, mand. Jamen, hvis det er sådan, det fungerer, lad os lige gå over og se, hvordan det går andre steder. Der er også en gearshop her. Det ser ud som om, vi kan købe en taco for 3.000. Jeg ved ikke, om det er 3.000 Robux, eller hvad det er. Vi bliver lige til at gå over og snuse hos de andre her og se, hvordan tjener de penge på deres vaskehal? Og hvorfor skal vi bygge en garage, før vi rent faktisk skal bygge vaskehallen? Det er lidt det, jeg synes, der er lidt spøjst. Okay, vedkommende herover har en pæn stor garage. Det må man sige. Og det er så først herover, at de kan få en vent. Kan vi også bygge en car wash herover, før vi kan bygge de andre ting? Er der noget, jeg har overset? Ronaldo Marcus, har jeg overset noget? Fordi så er jeg lige nødt til at finde ud af det. Døde Ronaldo Marcus lige der? Det tror jeg, han gjorde. Vi er simpelthen nødt til at se, om vi har overset et eller andet. Så vaskehallen skulle ligge herover et sted. Vi kan købe en garagelinje mere for 1.000. Og hvad var det, vi kunne købe? En tire replacer for 650. Vi kan købe en væg for 3.000. Og hvad kan vi købe? En væg for en parkinglot herover for 1.000. Okay. Vi har 610 lige nu. Ved du hvad? Vi er lige til at tjene nogle flere penge. Kom nu, Ben. Vi skal lige herover, så vi lige kan sætte nogle dæk på. Eller skifte nogle dæk, fordi det gør man åbenbart her. Så nu burde vi få masser af penge, ikke? Han kører så hurtigt, at han ikke fik skiftet dæk eller hvad. Nu tjener vi rent faktisk $100. $100 per bil. Okay, så vi skal bare have 8 biler til at køre igennem. Så har vi råd til at skifte olie på dem også. Det er rimelig cray, det her, venner. Okay, jeg har lige købt nogle Robux. Jeg skæder med at have nogle rige kunder her. Det kan jeg godt love jer for. Jeg skal have nogle rige kunder, der kan hjælpe med det her, du. Kom så, rige kunder, til Alien Gaming nu. Hvor er de rige kunder? Kommer der simpelthen en limousine her, det er jeg sikker på. Lad os prøve at se, vi har 700 nu. Hvor meget får vi nu? Vi tjener 100. Jeg synes ikke, det er fordi, der er kommet rige kunder. Hvor vil jeg købe den her også, ikke? Så hvad får vi nu? Hvor meget får vi nu? 160. Så det steg altså med en værdi af 60 med den der. Jeg ved ikke, hvor meget det vil være slidet ude. Men den er her stadig, hver eneste gang, jeg går over den, så... Det hedder med en scam, det der. Jeg har da købt den en gang. Hvad sker der, mand? Kan vi ikke anmelde dem her til Robux eller sådan? Jeg ved det ikke. Jeg tør ikke købe mere herinde, fordi jeg føler mig rimelig skammet indtil videre. Så lige nu er vi nødt til at skåle ned. Vi har 620 monetas. Men altså, nu har vi jo lidt flere monetas, så nu kan vi købe en ny linje herover, ikke? Og det kommer altså til at være helt vildt mange penge, vi kommer til at tjene nu. Det kan jeg godt love jer for. Jeg er næsten sikker på, at vi bliver stinkende rige nu, ikke? Kom så, der er også gerne komme biler herover, tak. Er det Frederik, eller er det Frederikke? Det er Frederikke, mand. Frederikke, prøv at se, der kom lige en varmvogn der. Hvor mange penge tjener vi nu? Nu går det altså hurtigt. Jeg tror, vi skal spare, så vi kan få en linje mere derover. Så lad os spare 2.000 monies op.
Når de der to biler, de er kørt igennem, ikke? Så burde vi altså have nok. Sådan. Det var 1980, og jeg havde altså lige 100 stående på bankkontoen, ikke? Så derfor går jeg lige over og køber den her nu, ikke? Jeg tror godt, det kan betale sig for flere af de her linjer, før vi opgraderer dem, ikke? Det vil sige, at vores næste linje, der skal vi bruge 3.000 af de lange til rent faktisk at komme i gang med det her. Men nu burde vi altså tjene rimelig altså jævnt meget her, vil jeg sige. Ja, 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 prøv at se, hvad. Nu bliver vi stikket i. Jeg elsker det her, folk bare kører igennem og giver os konge mange penge. Der er altså 600 monesers der. Ved du hvad? De 600 monesers, de bliver til 3.000 monesers lige om lidt, hvis vi lige klipper lidt i videoen. Nu er jeg altså ved at være der. Vi har 2780 stagater her, og lige om lidt, så røg vi altså over 3.000. Der røg vi over 3.000. Sådan. Nu har jeg tænkt mig at købe en linje mere herover, fordi det må altså være det, der virkelig giver os monies. Monies, monies, monies. Sådan, ikke? Så nu har vi alle linjerne. Det kan godt være, at der ikke nødvendigvis sker noget i alle linjerne, men det er fuldstændig ligegyldigt. Det næste, vi skal købe, det er formentlig en parkeringsplads, fordi jeg skal altså have min vaskehal, det er helt sikkert. Jeg skal have min vaskehal, venner. Sådan. Flere biler, tak. Flere biler, ikke? Frederikke, ser det ikke godt ud, at vi skammer folk til? Sådan, så nu kører vi en parkeringsplads, ikke? Og det, vi så skal have herovre, der er parkeringsspots, ikke? Car wash! 11.000 stakater, men jeg tænker, når vi køber en car wash, ikke? Så burde vi da kunne tjene flere penge, burde vi, ikke? Det tænker jeg, vi burde. Altså, jeg er ikke 100 på det, vel? Men jeg tænker, det kunne godt være. Så med mit bord langt op, lad os lige gøre sådan... Sådan, så kører jeg lige mit bord lidt ned. Det er faktisk rigtig rart, ikke? Okay, jeg lige bliver kørt ned af en bil der. Hvad sker der, mand? Men vi skal altså have 11.000 stakater. Det tror jeg er godt givet ud for at købe 11.000. Jeg har ikke lyst til at give 3.000 man væk lige nu. Jeg har lyst til at tjene flere penge, og jeg tror, at vi skal spare op. Ja, jeg tror, vi skal spare op, så vi har 11.000. Det gør vi lige, venner. Ui, hvor er vi tæt på nu. Prøv at se her. Vi har 10.000. Runder vi 11.000 nu? Kom så. 11.000? Yes, sir. Og det betyder, at vi skal have en vaskehal. Jeg tænker, det er rimelig god stil. Først får vi kunderne til at køre igennem vores linje her, hvor de bliver bonget. Vold mange monies. Og så køber vi dem også lige vaskehallen nu, ikke? Ej, okay, så skal vi købe ting. Kommer der også biler, der bare kører igennem her, uden at blive vasket rent faktisk? Det kunne jeg godt tænke mig ved. Ej, nu har vi i hvert fald købt noget af vaskehallen. Skal vi bygge den helt, før folk kører igennem, eller hvad? Nej, de kører slet nemme igennem. Åh, oh, hvor er det lækkert. Giver det her også flere penge? Det håber jeg lidt, det gør. Det håber jeg altså lidt, det gør. Lad os prøve at se her. Prøv at holde øje en gang, når jeg kører en bil igennem derover. Ja, får vi så penge? Jeg er ikke sikker på, at vi rent faktisk tjener penge på, at de kører igennem derover. Det er jeg ikke 100 på. Men vi har allerede tjent 3.000 stakater. Det er altså rimelig godt, tænker jeg. Nu kører vi lige en mekaniker her, fordi så får vi altså flere monies in the bank. Det næste herovre, ikke? Det er tire replacer. Det koster 3.000. Den der koster 6.000, ikke? Okay, lad os lige holde øje. Der er en bil, der kører igennem derovre. Jeg kan ikke vurdere, hvorvidt vi fik penge for det. Men jeg synes eddermame, det er cray cray, at vi rent faktisk har købt. Vi spiller et spil, som hedder Car Wash Tycoon. Og det giver os altså ikke penge, de her. En spinner, men det er 4.000 for en spinner. Den er altså base, den der. Får vi noget ekstra ved den? Nu har vi købt en spinner til vores vaskehal. Nu vasker den jo lidt på bilen. Det må da give nogle monies. Lad os lige holde øje en gang. Kører en bil igennem derovre. Jeg tror faktisk, det gav penge nu. Det tror jeg, det gjorde. Altså, jeg er ikke 100, fordi jeg kan ikke vurdere, om det var en bil heroverfra, der kom til at køre igennem, eller hvad det var. Men jeg tror, det virkede lidt. Så lad os prøve at se. 1.500 for en water sprayer. Så kan vi købe en wall 2. Jeg har ikke købt wall 1 endnu, men jeg har købt wall 2 nu. Så nu burde vi altså lige tjene nogle penge på vores car witch. Okay, nu har vi 7,5 kår. Jeg tænker, vi skal lige skal over og kigge vores vaskehal over, om vi kan købe et eller andet, der måske giver os noget mere værdi. Jeg er stadig i tvivl, om vi rent faktisk får noget for den her. Det må vi se. Hvad har vi mere? En spinner til 6.000. Vi har gjort det. Vi har købt en spinner mere. Og det her, det må da give ekstra mange monies. Må det ikke? Vent. Vi har 7.000 her. Havde jeg mere, end jeg lige troede? Det kan da godt være, at jeg havde mere, end jeg lige troede. Det skal jeg da bestemt ikke afvise. Må jeg lige prøve at se en gang her. Nu skal vi holde øje, ikke? Nu skal vi holde øje, når jeg kører en bil igennem derovre, ikke? Okay, nu kører den der igennem. Lad os prøve at se. Jeg tror, vi fik penge for den. Det gjorde vi. Men jeg er ikke sikker på, at vi nødvendigvis fik mere. Jamen, ved du hvad, så opgraderer vi lige den der tire replacer. Og ved du hvad, så kører vi også lige en oil changer. Og så burde vi blive kongerne af den her garage, eller hvad? Jeg ved det ikke helt. Jeg håber. Jeg tror også lige, at jeg køber mig en enkelt væg her. Bare fordi, hvorfor ikke? Så kan man købe en toolbox. Hvorfor skulle jeg købe den? Den giver der altså ikke flere penge, gør det? Det tror jeg, det giver altså ikke flere penge, det der. Garagedør til 1.000. Det er jeg lige glad med. Office walls, work chart, alle mulige cray-cray ting. Ved du hvad? Vi skal ikke finde os i det. Vi køber en mekaniker herovre, tæller du. Sådan. Så er der altså... Så skal alle bilerne, de skal simpelthen ordnes nu. Det kan jeg godt sige. Hvad har vi herover? 2.200. Ved du, jeg køber lige en garagedør, fordi hvorfor ikke, altså? Vi havde råd til en garagedør. Det er sindssygt, det her. Det er sindssygt. I er afsted med jer, biler. Vi skal lave konge mange penge nu. Konge mange penge nu. Sådan, det er godt, det der. Det er slaget nemmere godt. Det må jeg sige. Det må jeg sige. Vi køber en barriere for... $200 for de to pinde der. Hvad sker der altså? $200 for et par pinde? Det kunne da godt lige undvære, de par pinde der. Lad os prøve at se her engang. Tool replacer. Tire replacer. Tool replacer.
replacer. Jeg skal give dig to replacer. Prøv at høre, politibil. Nu skrav. Du kører bare lige igennem, mand. Min mekaniker er ikke engang nået at bonge dig for ekstra, det ved jeg ikke, vindueskraber, eller hvad det nu er, du skal i. Jeg ved ikke, hvad der er, vi bonger dem for, men vi tjener penge på dig. Kør bare lige de her ting, fordi skal have dem væk. Office walls. Hvad er det, kan jeg købe en... Den her, så kan købe money stack. Hvorfor skal jeg give $10,000 for at lægge mine penge på gulvet? Det virker da fuldstændig hul i hovedet. Men jeg køber et bord i stedet for. Sådan. Der er ikke også penge der. Jeg kaster bare om mig med penge, altså. Det er da fuldstændig sindssygt. Det er da overhovedet ikke en fornuftig måde at drive forretning på det her. Okay, kan vi købe noget, der kan bonge folk for noget? Den der koster 6750. Herover den koster altså 9000. 9000 er det lange, du. Hvad med, hvis jeg sparer op til en ny vaskehal? Jeg har stadig ikke bygget min anden vaskehal færdig. Og jeg er stadig ikke sikker på, at jeg tjener penge på vaskehallen. Det er så dumt, det her. Spillet hedder jo Car Wash Tycoon. Og jeg er slet ikke sikker på, at jeg tjener penge på min car wash. Det er virkelig dumt. Nå, vi køber den her, dog. Og så sparer vi op til at købe hele den sidste linje. Det kan jeg love dig for. Det gør vi altså. Nu er den altså lige stået og skravet lidt moneter sammen, og vi kan nu bryste os af at have den nette sum af 25.000 kilo. Lige ned for, dog. Ved du hvad? Jeg har tænkt mig at smide dem direkte ind i det her. Vi havde ikke råd til den sidste. Men nu burde vi altså være ved at komme til at kunne tjene en masser af penge. Masser af penge. Jeg tror muligvis lige, jeg tænker mig at købe en bagvæg her. Fordi hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Hallo venner. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Vi har 4.000 stagater herovre. Det er bare... Jeg skal ikke købe de der. Nico, jeg skulle ikke købe de der, vel? Det var ikke dem, jeg skulle købe, vel? Hvad så? Hvem er det her? Mere. Du har 12 skal t-shirt på. Oh yeah. Lad os lige se. 7700 kilo. Okay, 8.000 kilo. Sådan. Vi skal have, hvad er det, 9.500? Måske skal vi bare lige spise op til 10.000. 10.000 er lange, du. Sådan. $10,000 smider jeg nu i det her over, du. Og så får vi altså også lige en, der kan skifte olie herover, fordi så bliver folk altså max bonget, når de kommer forbi vores garage og bilvask. Og bilvask. Man må ikke glemme bilvasken, jo, fordi det er jo hele det, spillet drejer sig om, ikke? Det drejer sig jo helt vildt meget med. Du skal ikke sidde fast der. Hallo? Du kører ind i min garage, væk! Kan du så lige komme væk, du? Hallo, Frederikke og Nico. Prøv at se den bil der. Den er sidder fuldstændig fast. Det er jo bare ikke i orden, det der. Det koster mig kassen. Og du sidder den bil fast derude. Hvad sker der? Det finder jeg mig ikke i, det her. Hey, havde jeg ikke taget pengene? Jeg kom til at bruge pengene, eller hvad? Jeg havde da lige taget nogle penge herovre. Dem skulle jeg da lige have brugt på en væg, jo. Tag dem da lige igen. Tag lige de penge der. Jeg tror, jeg kommer til at købe en gang her. Men det, jeg virkeligheden vil have, det var, at jeg vil gerne have en væg herover. Jeg køber en væg til 3.000 stakater. Sådan. Og nu sidder jeg fast. Jeg sidder fast i væggen, venner. Hvad sker der? Okay, jeg kom fri. Sådan. Okay, så vi køber lige nogle af de her småtterier her. Fordi dem skal vi have. Det er åbenbart super vigtige at have. Jeg ved ikke helt, hvorfor. En toolbox herover, den køber vi også lige. Vi kan også købe et tag. Det har vi ikke råd til, eller hvad? Der står der 5500. Jeg har da 5800. Nå, jeg kan ikke købe taget nu. Er det fordi, jeg mangler væg, eller hvad? Det kan da godt være. Det var det bestemt ikke afvist. Jeg køber lige en barriere herover nu. Jeg mangler også lige lidt smånerier herover. Dem skal jeg da også lige. Ved du hvad, jeg køber også lige den der, dog. Garagedør. Hvorfor ikke? 6.000 for en garagedør. Der er da ikke noget bedre, end at give 6.000 for en garagedør, dog. den der kan vi også lige købe. Bare ja, yeah, sådan dog. Vi er klar, venner. Med 9.500 stakater, så kører vi garagedøren her. Og vi kører den der. Det vi skal nu, skal vi spare 5.000 stakater op, og så kan vi rent faktisk købe et loft til vores garage. Men på den anden side, hvis vi lader være med at købe et loft, så har vi jo også en bilvask herinde, og det burde vi kunne tage ekstra penge for. Det tænker jeg, det burde vi da kunne, burde vi ikke? Fordi så er det garage med indbygget bilvask. Det kan være, det giver flere penge end vores bilvask, som er derovre. Okay, 200 stakater. Sådan, nu kan vi købe taget, ikke? Jeg kan ikke købe. Der står altså 5500, har vi ikke det nu? Nå, det kan jeg simpelthen ikke købe, det forstår jeg ikke. Men der er vel så meget, man ikke skal forstå her. Hvad med, vi køber nogle parkeringspladser her? Giver det flere monies? Giver det flere penge, at de kan parkere ude, eller hvad? Det vil jeg ikke umiddelbart påstå, at det gør. Jeg ved det faktisk ikke. Vi køber en starterbil, for hvor meget koster en starterbil herovre? 2.000 for en starterbil! Det skal vi da af. Så nu skal vi se. Jeg køber en starterbil herovre, ikke? Starterbilen? Hvor er min starterbil hen? Skal jeg spawne den her? Der er min starterbil, ikke? Kan jeg lige sætte mig ind i den? Hallo, du tager min starterbil! Okay, det er en lente bil, den her. Det er simpelthen en skrald bil, den her. Med der den i bilvasken, du. Den er da fuldstændig til at lukke op og bruge det i, du. Ved du hvad, nu går jeg altså over til min bilvask. Så er jeg sikker på, at jeg kan lave noget mere på den bilvask der. Jeg køber der en væg mere til bilvasken. Den står og ser lidt trist ud herovre, ikke? Vi køber den væg der. Wall one, ikke? Så det er indgangspartiet, vi har købt til den her bilvask, ikke? Så hvad kan vi købe mere? Så kan vi købe et tag, vi kan købe en væg herovre. Sådan, det er smukt, det der. Det er smukt. Vi kan købe en sprayer for 2500, det skal der have. Sprayer den også lige. Hvad kan vi så? Så kan vi få en spinner mere for 7000. Prøv lige at se, den her bil, den der er næsten ren nu. Den er næsten ren. Den der! Okay, jeg kan køre min bil nu. Det har jeg tænkt mig at gøre. Jeg har lige tænkt mig at køre dem igennem min vaskehal her. Sådan, ikke? Kan jeg også lige køre igennem herovre? Hallo?
Jeg kører lige igennem jer, siger jeg. Jeg skal lige have lavet min bil herover. Så den koster det mig penge, det der, eller? Jeg er lidt usikker på, om det koster mig penge, det der. Hvad hvis jeg kører igennem min egen garage? Det gør jeg så ikke, fordi jeg valgte min bil. Måske bare siger, jeg har hentet nogle flere penge. Og det vi gør nu, det er, at vi lige skal se, om vi lige kan få lidt mere. Nu får vi et tag på. Vi har fået tag på vaskehallen. Det, hvis der er noget, der giver penge, så er det altså et tag. Så vi har 7.000 tilbage. Det er nok til den her spinner, eller hvad? Yes, vi har nu completed en vaskehal. Prøv at se her. Vores første vaskehal, som er fuldstændig færdig. Eller bilvask. Venner, prøv at se, vores bilvask, den er færdig. Ikke? Skal vi ikke lige stå her? Så kan vi lige modtage de biler, der kommer. Og der kørte allerede en ind. Spawner de bag mig, eller hvad? Hvor spawner de hen? Det må vi da lige se. Jeg spawner lige ved indgangen. Kan jeg stadig købe taget? Jeg kan nu købe taget. Vi har nu tag på vores her. Jeg skal ikke købe de der ting, vel? Jeg gider, jeg er overvejen blevet skammet. Prøv at høre her. Det giver overhovedet ikke mening, at vi køber en vaskehal mere. Hvorfor skulle vi det? Vi tjener ikke flere penge. Ved du hvad? Vi stopper her. Giv videoen et kæmpe like, hvis du synes, at vi blev skammet i vaskehallen nu. Vi ses, venner. Hej, hej.